Hej, så alle sammen. Hvad? Ja, okay. Hej, så alle sammen, og velkommen til denne video. I dag sidder jeg inde på strandet. Sammen med mig. Sammen med MCO. Jeg har en lang historie, jeg gerne lige vil fortælle. For det første, mig og Olli, a.k.a. Bækby, er blevet on-team. Han er stoppet på Minecraft nemlig. Så han går til CSGO. Det har jeg fuld respekt for. Jeg har ikke noget imod det. Men vi er blevet on-team. Så gad jeg ikke alene op i Nora. Så jeg D-rankede tilbage til sammen med ham. Så vi D-rankede. Så fik jeg en selv på første selvgang. Så fik jeg råd til rank up, fordi gratis rank up var der. Og så rankede jeg op. Så kom jeg herop, og så nu har jeg hjulpet Rolex, UHC, Jeg er sej, og Select MC, og hvem var der mere? Kan jeg ikke huske. Nej, du var nemlig ikke med til det. Lad mig lige tjekke. Jo, jeg var. Du var ikke med til at få dem op? Ikke særlig meget i hvert fald. Nej, jeg var med til at høre, hvad det var. Nå, ja, jeg kan bare ikke huske. Der er Daniel Riffley, de ringede. Okay, jeg slår chatten fra. Og så var der en mere person, jeg ikke kan huske, hvem var. Og de personer, dem hjalp vi op og fik den her hytte. Og der var Sugar det her i den. Wow, sådan, yes, 3 mindre karer. Her, så døde vi med en infbudgård, det gjorde jeg, fordi vi skulle ned og sælge til min teammate, der hedder Rick by Hex. Eller Papa. Ja, Papa, og jeg har egentlig bare skiftet navn om til Rick by Hex af Gud. Ja, fordi det var bare sjovt at hedde, når det var, han hed. Skal vi ikke bare løbe ud nu? Jeg gider ikke at så vente. vi jumper egentlig bare piratgear. Hey, skal vi ikke satse lidt og så bare sælge? Nej, bare lad Papa få det. Vi skal lige have ham til rank up først, og så er det Vesur. Okay, så han ranker op først. Nej, han får pengene først. Nej, men han skal rank op på grund af, så kan han få farmet og sådan noget fra os. Nå, ja, okay. Det her det er så min hytte, det er en normal farmerhytte. Og jeg tager over chatroomet, når der er Papa, han er ranket op. Er det ikke fint? Jo. Eller jeg tager det sådan, når den sidste rank op, så gør du. Så Nå, vi okay. får... Eller vent, nej, du tager over det for så. Jamen, det er bare siden I skal rank op, så tænker jeg bare, jeg kan lige skal bare tage imod i chatroom, for jeg skal ikke rank op. Jeg bliver her i Kara. Er du her? Nej. Er du ikke med? Ja. Nej, jeg er ikke med. Jeg skulle lige farm. Vi har så mange hytter klar. Og Sur kommer jo også op. Jeg tager... hvad hedder det nu? Nej, du tager bare lidt i... Nej, det er lige meget. Kom, nu har vi farmet. Der var ikke flere hytter, vist. Altså, vi er jo slet ikke rige på sugar og sådan noget. Nej, det her det er hvad vi har skaffet på en dag. Vi har skaffet 3 DC på en dag. Lad os tjekke, om vi kan skaffe den 4. Plus en halv DCK. Plus en halv DCK. Nå ja, det var eventuelt på grund af... der kommer en link i beskrivelsen til forum, hvor det er... Larven er smuk. Har rentet en hytte fra en... Nora. Har dem heroppe, dem tager jeg lige bare lige. Hvem? Sådan nogle 2 leather guys. Easy. Rummy er deroppe. Han er dia. Ja, okay. Rummy på vej efter mig. Hvorhen? Hvorfor gik du derop? Nej, jeg er ikke deroppe. Han ville bose ud. Ja, den her, den ejer MCO, og det er sgu en hytte, som larven er smuk, har rentet fra Enora. Og det, efter min mening, var det virkelig dumt, fordi Papa, han har fundet hytten, og vi har så fået alle de her ting. Skal jeg lige komme ud og hjælpe, eller? Ja, jeg lægger helvedes til. Jeg døde. Ja, men jeg får ham. Jeg fik ham. Så ja. Det var egentlig bare easy piratgear og lædergear. Du gør ham lov, jeg tager ham. Så ja.
Kæft, jeg havde også små lillebrødre og sådan noget. Ja, det gør jeg godt nok også nogle gange. Prøv, jeg kommer nu. Er der nogle diggers? Jeg fandt lige en digger allerede. Nice. Var det Jevi? Var det Larven? Nej, så var det ikke en, jeg var til med. Højst Larv? sandsynligt ikke. Ja, jeg er både til med Jevi og Larven. Er Larven nede i... Er han nede i Kara? Ja. Men Smurf i Rinora. Nej, det er ikke en smurf, det er en fransk glas. The heck? Okay, hurtigt. Prøv, jeg har næsten en HP. Vi går lige ind i safe zone. Altså, jeg er ret til ligeglad. Hvem er? Han er der. Der er en digger. Ikke skud efter mig. Jeg nåede han. Jeg dør. Ja, det er bedre. At du dør, end jeg gør. Okay, prøv at høre. Det er Inforeborn. Ja, jeg er ikke med. Jeg er med i Enchanter. Jeg forstår ikke, hvorfor du bare vil lave det der game til. Det er race 5k, altså. Sådan der, så fik jeg også en dag, jeg kan se, hvor meget liv de har for andre. Så ja, vi har lige bare tænkt os at jump der. Så, hvis du kommer, så har jeg fuld pirat til dig. Så ja. Jeg skulle lige vinde samtalebrænde, de sidder og spammer mig, du er træls. Ja. Yeah. Kender du ikke det? Jo. Hvor er du? Jeg er henne i min. Okay, er der nogen diggers? Nope. Der. Jeg skal nok starte spise, så der cutter vi. Ja. Og ja, hurtigt vil hjælpe mig med at lære at redigere, så. Ja, det er nemt. Så det kommer til at være det. Og som I ved, så kan jeg vist godt finde ud af at redigere eksempel i Bertha, der jeg smed ned og solgte. Der var det en speed up og videre. Så lige chatten. Ja, ham der. Jeg vil have ham til mit gang. Ham der? Ja. Jeg scroller lige op for chatten, tror jeg ikke. G-info, hvor mange kills har jeg? Jeg har 6 dræb og 10 døde. Info. Prøv, Jeg har 700 døde. Og hvad hedder det? Og 245 dræbte. Kappa, han kommer og nakker alle, mand. Ja. Det synes jeg. Hov, og drenge og piger. Hvis I ser mig inden, og jeg så kan det være enten optag eller sådan noget, jeg ikke svarer. Og ellers så kan det være, at hvis I møder mig herinde, at en af mine venner, der hedder Sukartoffel, han har rodet sig ud i noget sammen med HD, så han er blevet bandet. Ja. Og nu låner han min bror til at kunne spille herinde. Og de næste 3 dage vil jeg slet ikke være på. Altså torsdag, fredag og lørdag i påskeferien. Der er jeg ikke på grund af, at jeg er på påskelejr med Taekwondo. Taekwondo? Ja, jeg er kampsport. Jeg ved godt, hvad det er, men jeg tror bare, du har et navn. Prøv, så er der en herhen, Man kan se det. Okay, jeg går ikke efter Kims chips. Prøv, nu går jeg all in efter en person og camper ham i spawn. Hvad er det? Det er klamt, at jeg spawn-camper, men det er bare grund af, at jeg gerne vil i mit gang. Der er mig, Kaspi og... Ja tak, han har været nede i vandet, så han ikke død for jer. Så nice. Det er et eller andet eksmægel. Prøv at, jeg har 12 drab og 10 døde. Og jeg vil have ham. Haha. Har du dep 2 med? Nope, du har dem, vil jeg tro. Har du boom med? Nej, du har dep 2 med et par ekstra dep 2. Nej, jeg har ikke engang selv dep 2 med. Du prøv lige at kigge i din inventory. Har du nogen på? Nej, jeg lagde dem alle sammen ind, dem jeg døde med. Eller dem du døde med. Jamen, dem skal vi lige nå hen igen. Jamen, vi kan også bare lige jage ham her, mens det.
Men HD, han kommer til at hvad hedder det, skulle Og blive når jeg hernede. apropos grund til, at han kalder mig HD, det var fordi, for lang tid siden, dengang mig og så vi sådan rigtig skypede. HD, løb! Okay, Iron. Jeg kan godt se det der. Er du? Jeg kan godt se det. Jeg skulle ikke hjælp, men jeg havde ikke tid. Yes. Easy PvP-log. Jeg fik lige en på PvP-logning. Nice. Ham der jeg var efter, han fik jeg lige på PvP-log. Hvem? En eller anden et eller andet boy. Så ja, det er jo lækkert nok. Der er et eller andet goblin. Hvorfor er det, jeg kan komme herind? Chopper. X-Frost. Jamen, han er jo ikke inde længere, når han PvP-logget, vel, så? X-Nak. X-Pak. X-Stak. X-Rak. X-Pak. Så jeg tror bare lige, jeg cutter indtil det, at ja. Vi jumper igen. Så indtil det, hej hej.